Nej. Nu vil jeg så udvide appen med funktionalitet, så vi kan lægge varer i kurven. Så når jeg trykker på køb, så vil jeg gerne have en dynamisk kurv, sådan at det er de rigtige varer, der bliver lagt i kurven. Så til det, der skal jeg lige have lavet lidt om på min kurv her. Så i stedet for, at jeg har nogle faste labels her, så vil jeg lave en et text area, som jeg så kan printe mine, eller udskrive mine indkøb til. Så jeg sletter lige de her to labels, jeg har her. Og så indsætter jeg et text area i stedet for. Og det text area, det vil jeg gerne højrestille, fordi så kan jeg så vise mine priser højrestillet herover. Så jeg giver lige mit text area et navn her. Text area kurv. Sådan der. Så kan jeg så referere til det fra koden. Og den her nede, den vil jeg også lige omdøbe, fordi der skal min samlede pris stå. Så den kalder jeg label samlet pris. Sådan der. Så skal jeg ind i koden, og der skal jeg så have et nyt array, som er et tomt array. Så der kan jeg lige vise, hvordan vi kan tømme et array, hvis vi har et i forvejen. Så Ctrl-C, Ctrl-V, og så kalder jeg det kurv. Og så kan jeg klikke på de her pile her, så kan jeg slet. Sådan, så har jeg oprettet en tomt array, der hedder kurv. Og den vil jeg så gerne skrive til. Så skal jeg også bruge en variabel mere, så, og den skal hedde samlet pris. Og den sætter jeg til 0. Så når jeg køber noget, og det gør jeg jo herover, når jeg trykker på cykler, trykker på køb, så skal jeg have tilføjet den aktuelle vare til min kurv. Så jeg har jo button køb her, der skifter skærmen. Den skal så samtidig også ændre på den samlede pris, og så skal den tilføje den aktuelle cykel til vores kurv. Og så skal den vise kurven og vise bestillingen her. Så det var mange ting, men lad os prøve at se. Vi skal først regne den samlede pris ud. Så der går jeg over i variablen her. Så tager jeg den her. Jeg skal have samlet pris. Lige med den pris, vi har i forvejen. Plus. Og så skal jeg tage det aktuelle cykelpris. Og det er jo cykelpriser. Så skal jeg lave en firkantparentes. Og så er det aktuelle indeks. Sådan der. Så det aktuelle indeks, lad os sige, det er 0, og når jeg så trykker køb, så bliver det her tal, det bliver lagt til den samlede pris. Så nu er den samlede pris 4.999. Og så skulle jeg så også tilføje det til min kurv, og der er sådan en funktion, der hedder append item, og det er den, vi skal bruge til at tilføje til vores kurv. Så jeg skriver kurv her. Og det, jeg gerne vil tilføje, det er mit indeks. Så jeg ved, at nu har jeg købt cykelnummer 0. Og så vil jeg gerne lave en funktion, der hedder vis bestilling, som jeg så skal kalde her efter. Så jeg går hernede i bunden og laver en ny funktion. Jeg kalder vis bestilling.
Og hvad skal vi have i den? Der skal jeg lave en tekst, så jeg får lavet alle mine tekstindkøbslinjer her. Så der vil jeg starte med at lave en variabel. Som jeg kalder streng, som før. Og den sætter jeg til at være tom. Og så vil jeg gerne ændre den her. Og det skal jeg gøre lige så mange gange, som der er varer i min kurv. Så jeg skal bruge en lykke. Så lige så lang tid, der er varer i kurven, det vil sige fra i lige med 0, og så til i er mindre end kurvens længde. Så jeg kan skrive kurvens længde herovre. Det kan jeg ikke få lov til. Jeg prøver igen. Sådan. Så jeg skriver q.length. Sådan der. Så vi, hvis vi har tre, så når vi skal beregne, hvad vi skal have skrevet, eller have fundet ud af, hvad vi skal skrive ud på skærmen, så skal vi have tilføjet tekst til vores streng her. Så jeg går ind under variable, og så skriver jeg string, string, og så tager jeg den forrige værdi af string, og så lægger jeg navnet til. Så det er cykelnavne, og det er det aktuelle indeks. Det er jo vores kurv og indekset i. Det skal jeg nok lige prøve at forklare. Og så skal jeg så lægge den her kroner til før og efter. Altså den her komma bindestreg, den kom efter. Og så før det, der skulle jeg så også have min kroner plus sådan her. Så lad os se, hvad vi har. Vi har den første linje. Den hedder streng plus kroner. Og så cykelnavnet på den cykel, vi har købt. Og den henter vi i vores kurv på det indeks, som vi løber igennem. Vi løber fra 0, og så antal af elementer i vores kurv. Så først så er den 0, så tager den cykelnavn 0, hvis det er det, der står her. Det er jo ikke sikkert, at det er 0, der står på den, på den første værdi i kurven. Det kunne være, at det var 0, 1 eller 2, afhængig af hvilken cykel vi har købt. Og det var det, der blev gemt oppe i vores, vores køb. Skal jeg se her. Den her. Det var her, vi gemte det indeks, det vil sige den, det cykelnummer, vi købte. Så mangler jeg en ting at tilføje til min streng her. Og det er det, der hedder et linjeskift. Og det kan man lave med en backslash n, så laver den et linjeskift. Lad os prøve det. Så jeg skriver string lige med string plus, og så laver jeg en backslash, og så en. På den måde, så får jeg lavet et linjeskift, så jeg kan vise mine linjer i kurven. Så først udskriver jeg Morrison, og så prisen, og så hvis jeg har købt en cykel mere, så står der Centurion prisen. Så på den måde. Så skal jeg så tilføje teksten til mit text area, så jeg går ind under UI controls herovre.
Så skal jeg finde en, der hedder set text. Den er her. Og så vælger jeg mit text area. Og teksten, det er jo min variabel string. Sådan. Så lad os prøve at se, om det virker. Og nu trykker jeg kør her. Ja, så mangler jeg selvfølgelig en ting. Den sidste ting. Det er, jeg skal kalde min visbestilling. Og jeg skal også have opdateret min samlede beløb hernede. Så det skal jeg lige have med her. Så sæt tekst på label samlet. Den kan jeg tage her. Og det er så den samlede pris herovre. Og så skulle jeg lige huske at kalde min funktion vis bestilling. Og hvor var det, jeg kaldte den? Det var, når jeg trykkede køb. Så det her. Sådan. Lad os prøve at se. Cykler. Køb. Nu står der så ikke noget her. Jeg må have glemt et eller andet. Men navnet, det står der. Og den samlede pris. Lad os prøve at købe en cykel mere. Nu har jeg to cykler og en samlet pris her. Og så kan jeg se, at kroner, det er kommet foran. Det skulle være efter. Så det må vi lige have rettet. Og så kan jeg finde ud af, hvorfor der ikke er nogen pris. Det er selvfølgelig, fordi jeg ikke har skrevet den. Så det første, jeg fik herop, det var cykelnavne. Der skulle ikke være kroner foran, selvfølgelig. Så det er jo det, erfaringen er. Så jeg skal lave en kopi af den her. Så i den første herop, der skal jeg kun skrive, tage teksten og skal tilføje den til den eksisterende tekst. Så her der skriver jeg string. Og så skal jeg have fat i cykelnavnet. Det var den, jeg havde hernede. Så der starter jeg med at skrive cykelnavn på den varelinje, vi har. Og så er det rigtigt, så skal jeg så have kroner, og der skal jeg så have et mellemrum ind før. Sådan at cykelnavnet kommer, så kommer der kroner her. Og så i den næste her, der skal så stå cykelpriser. Cykelpriser. Var det priser? I flertal, ja. Og det er så det samme, det er så det aktuelle køb, vi har, som ligger i vores kurv. Så der skal jeg skrive k, og så i. Sådan der. Så nu har jeg først mit cykelnavn, og så min skriver jeg kroner, og så skriver jeg prisen ind bagefter. Lad os prøve at se, om det er alt. Jeg køber den her. Morrison kroner 4.999. Og den skulle jeg så også formatere den her nede. 4.999. Men jeg kan købe en mere. Forholdet. Og så får jeg en samlet pris hernede. Så på den måde, der har jeg fået lavet min kurv. Jeg mangler bare lige at tilføje til den label samlet pris hernede, at der skal have kroner foran og komme bindestreg bagefter. Så det kan jeg skrive her. Skriver kroner, mellemrum, og så plus. Vi kan tage en streng og lægge en variabel til. Og nu fik jeg så ikke skrevet komma plus, så jeg gør det her i. Lad os prøve det. Plus, og så komma mellemrum. Så det kunne jeg gøre. Lad os prøve at køre nu. Kroner 4.999 samlet pris. Yes. Så det var sådan, vi fik formateret vores kurv. Så mangler vi
en, hvor vi kan tømme kurven, en knap, men det kan du prøve at lave. Og måske skal der ikke være den her kurv på kurven.